Hej. Denne her video den handler om begrebet tendens, og det handler jo om, hvorvidt den kilde, vi har med at gøre, er forfattet eller skrevet af en neutral iagttager, altså hvorvidt forfatteren til kilden har en holdning til det emne, han eller hun beretter om, altså om vedkommende er objektiv eller meget subjektiv. Vi har jo tidligere set på nogle kilder, hvor man jo godt kunne se, at der måske var en holdning til tingene, som der blev beskrevet. Det var jo de her overbøger, de middelalderlige overbøger omkring bondeopstanden i Jylland. Men vi har også set en kilde, for eksempel Schønnings dagbog om Struensees henrettelse, som jo virkede meget neutralt. Altså han berettede meget neutralt og nøgternt omkring tingene. Men denne her kilde, som vi skal se på om lidt, er i hvert fald ikke det, man kan betegne som neutral og objektiv, men er en kilde, som helt klart har en tendens. Den begivenhed, eller de begivenheder, som emnet her tager udgangspunkt i, det er omkring Christian II's forhold til den person, som hedder Sigrid. Christian II var dansk konge 1513 til 1523, og han var jo altså så gift med Elisabeth af Østrig. Og Elisabeth af Østrig, eller Isabella af Habsburg, som hun også blev kaldt, var søster til Karl V, og han var jo altså tysk-romersk kejser og en af Europas mest magtfulde mænd, hvis ikke den mest magtfulde mand i Europa på det tidspunkt. Så må man jo sige, at da Christian II bliver gift med Elisabeth i 1515, så er det et rigtig godt parti. Men Christian havde tidligere i sit liv, omkring 1507, mødt en ung hollandsk kvinde, Dyveke. I Norge havde han mødt hende. Dyveke havde boet der sammen med sin mor, Sigrid. Sigrid og Dyveke var altså fra Holland, og de var handelsfolk. Sigrid var en handelskvinde. Deroppe i Norge, der bliver Dyveke Christian II's elskerinde, og senere, da Christian II bliver konge af Danmark i 1513, ja, så flytter både Dyveke og Sigrid med til Danmark, og Christian II bliver ved med at have et forhold til Dyveke. Også selvom han bliver gift med Elisabeth af Østrig der i 1515. Så der er jo grobund for lidt skandale og rygtedannelse her, kan man sige. Men så dør Dyveke i 1517, muligvis på grund af et giftmord. Det ved vi ikke rigtigt. Men det interessante er, at selvom Dyveke altså dør, selvom Christian II's elskerinde Dyveke dør, så fortsætter Christian II faktisk med at have et venskabeligt forhold med Sigrid Willums her. Sigrid bliver en af Christian II's rådgivere. Hun er en dygtig handelskvinde. Hun rådgiver ham omkring handelsforhold og også politiske sager. Og det er jo interessant, at han henter råd hos sådan en borgerlig udenlandsk kvinde. I eftertiden er det også sådan blevet sådan genstand for spekulationer om, hvorfor Christian II egentlig gjorde det. Men Dyveke Sigrid må jo have været en meget dygtig kvinde, siden at Christian II altså vælger at høre hendes råd om det ene og det andet. Her er der et senere billedlig fremstilling, hvor vi altså ser Christian II sidde og rådføre sig med mor Sigrid, som hun også kaldes. Men det her forhold mellem mor Sigrid og Christian II var selvfølgelig også i samtiden genstand for spekulation. Og det er netop den spekulation, som vores kilde tager udgangspunkt i, altså forhold mellem Christian II og mor Sigrid. Vores kilde er skrevet af en forfatter, der hedder Hans Svanning. Og Hans Svanning levede fra 1503 til 1584. Denne her tekst, som handler om Christian II's historie, er skrevet i 1570'erne, men blev først udgivet i 1658. Men altså, det er forfattet i 1570'erne, må vi gå ud fra.
Og det er måske en meget god idé, at du lige standser videoen og læser teksten igennem. Ja. Og jeg går i gang med at gennemgå den her. Altså Hans Svanning starter med at beskrive, hvorledes Christian den anden jo altså bliver gift med Elisabeth, og at han vender tilbage til Danmark efter ægteskabet, og at han glæder sig meget over at blive forenet med så mange fyrster og konger og forbundsfæller, fået dem som forbundsfæller efter det her ægteskab. Det er et rigtig godt parti, og han har sikret sig støtte fra den romerske kejser. Altså her der har vi jo en vurdering af Hans Svanning, hvor han vurderer, at det er et rigtig godt ægteskab, som Christian den anden har indgået. Men så nævner Hans Svanning jo, at Christian genoptager forholdet til Sigrid og til Sigrids datter Dyveke, som altså er kommet til København og bor i København. Og der kan vi altså godt se, at det er ikke et forhold, som Hans Svanning billiger. Der har Hans Svanning altså en helt klar tendens. Den måde, som han omtaler Sigrid på i den her tekst, afslører, at han har en negativ holdning, en negativ tendens i forhold til Sigrid. Der er sådan flere passager, hvor han, som jeg har markeret her med gult, hvor man godt kan se Hans Svannings holdning til mor Sigrid. Altså han nævner, at hun er ukendt og forarmet, og det kan jo sådan set være rigtigt nok. Men det er i hvert fald klart, når han siger, at hun blev kongens rådgiver i mange, ofte de sletteste planer, og hun var den skændige ophavsmand til mange nye forehavner, ja, så tager Hans Svanning jo helt klart stilling. En skændig ophavsmand, og det er dårlige planer, slette planer, som hun videregiver til kongen. Og ikke nok med det, det er ved hendes bedrag og hendes tryllekunster, at hun får magt over ham, altså at hun er en troldkvinde. Det var i hvert fald den almindelige mening, at Sigrid havde forblændet kongen med sine tryllekunster. Men det er i hvert fald heller ikke en holdning, som Hans Svanning tager afstand fra. Vi må læse det sådan, at Hans Svanning faktisk også mener, at der er noget om det. Der er andre passager også, hvor han ligesom bruger nogle adjektiver omkring hende, nogle tillægsord, hvor hun er udenlandsk og lavættet, en ukendt kvinde. Og til sidst slutter han jo også af med at skrive, hvem kan opregne denne kvindes mange kunster, altså hendes troldkvindelige gerninger, som hun har brugt til at fængsle kongen med. De lader sig slet ikke opregne, siger han. Så det er helt klart, at Svanning her har en tendens, og at det er en negativ holdning til mor Sigrid. Det interessante er jo så også, efter vi har kunnet konstatere det, at bemærke, at han jo også har nogle oplevelser selv. Han beskriver nogle oplevelser, som han selv har haft. I den her passage, som jeg har markeret med gråt, ja, der får vi jo faktisk en lille øjenvidensskildring, der fortæller, at Hans Svanning på det tidspunkt, da Christian den anden rådførte sig med mor Sigrid, gik i skole i København. På vej i skole, så gik han tit forbi mor Sigrids hus, og der så han så en vinter, hvordan mange adelige og fra rigets fornemste familier stod uden for mor Sigrids lukkede dør. Altså de her fornemme mænd, de kongelige rådgivere, stod altså udenfor, mens kongen rådførte sig med mor Sigrid indenfor, og de var gennemblødte af regnen og stive af kulde og stod og trampede med fødderne for at holde varmen. Og de måtte altså pænt vente på, at kongen blev færdig med at snakke med mor Sigrid. Og han sad altså indenfor hos hende og lagde råd. Og det var lige meget, altså hvor rasende og dristige de end var, de her folk, ja, så vågede de altså ikke at gå ind i huset, eller et nærliggende hus, for at undgå regn og kulde, fordi det turde de altså ikke for, altså det ville påkalde sig kongens vrede. De måtte pænt stå der udenfor. Det er altså en øjenvidensskildring, hører vi her, som Hans Svanning har beretter. Men der kan vi jo selvfølgelig stille nogle spørgsmål til den øjenvidensskildring. Altså vi må jo gå ud fra, at Hans Svanning på det her tidspunkt har været en 14-15 år. Og det er altså først lang tid senere, at han har nedskrevet denne her beretning, altså i
da han er en voksen moden mand, har nedskrevet og tænkt tilbage på det her. Og der kan selvfølgelig foregå mange former for omtolkning af det, han har set. Hvor godt husker han det egentlig, og var det nu også præcis på den måde, at de her folk ikke turde gå andre steder hen? Det kan vi ikke rigtig vide, om han her er noget, han ved med sikkerhed, eller noget, han bare tolker, eller noget, han sådan senere har digtet på, kunne man godt sige. Måske ikke nødvendigvis i en ond hensigt, men det er sådan, det er den ramme, han i hvert fald sætter det ind i, det er, at det var, han forstår det på den måde, at det var den magt, Sigrid havde over kongen, og det var det, der kom til udtryk her ved den her lejlighed. Men så har han jo faktisk også en anden historie. Hele den sidste del af kilden her, som jeg har markeret med rødt her, er jo faktisk en lang beretning. Ikke noget, han selv har oplevet eller set, men det må være noget, han har hørt. Og det handler jo altså om, at kongesøn Hans oftest var med i Sigrids hus, når nu kongen rådførte sig. Der var der altså så på et tidspunkt, at drengen gik omkring i huset og opdagede forskellige ting og sager. Og der får han altså fat i et glas, hvor i han ser, at der er noget, der bevæger sig inde i en flaske. Og det viser sig så at være en ånd eller en dæmon, som er i flasken, og han kommer desværre til at tæppe flasken. Og det gør jo så, at den her dæmon slipper ud, og det medfører et frygteligt tordenvejr og uvejr over København. Et højt brag lyder, og de københavnske borgere, de er helt sikre på, at det ikke kan være af naturlige årsager, at det her uvejr kommer. Og det forklarer Hans Svanning altså med denne her historie. Ja, jeg vil jo kalde det en skrøne eller en røverhistorie om, at mor Sigrid altså havde trolddomsremedier i sit hus, og det var den unge prins, der kom til at slippe den her ånd løs. Og vi må sige, at formålet med hele denne her fortælling, jamen, det er jo vel at køre sin pointe i hus, altså hans Svannings pointe om, at mor Sigrid var kyndig i trolddom, og det var den måde, hun havde fængslet kongen på til sin vilje. Og det er derfor, han vil beretter om denne her hændelse med ånden i flasken. Så det viser jo både den måde, altså de adjektiver og den måde, hun bliver beskrevet på i de gule passager her, viser hans tendens. Den måde, han tolker sin egen oplevelse på, viser jo også en stærk negativ tendens. Og så det, at han altså også videre fortæller en skrøne om de her, at hun er trolddomskyndig, det viser også Hans Svannings tendens. Og som afslutning på det kan vi jo sige, at når vi har at gøre med en tekst eller en kilde, der er så tydeligt tendentiøs, så negativt indstillet over for en historisk person, så må vi nok bruge den her kilde med varsomhed. Vi tør i hvert fald ikke tage det for gode varer, at hun skulle have fortryllet kong Christian, og at det nødvendigvis var så dårlige planer, som Hans Svanning siger, det var, som hun kom med. Ellers ville kongen vel ikke have rådført sig med hende. Men det er jo nok udtryk for, hvordan man så på kvinder på det her tidspunkt. Hans Svannings måde at beskrive Sigrid på er måske også et udtryk for, hvor stor en misbilligelse det var generelt blandt lærte og i højere kredse i samfundet, at Christian II rådførte sig med den her kvinde. Det er kilden i hvert fald et udtryk for. Og vi kan jo vende tilbage til kilden, når vi skal tale om levnsslutninger. Fordi selvom denne her kilde måske er en dårlig kilde til, hvordan Sigrid var, og hvorfor hun blev taget til råd til kongen, jamen så er det til gengæld en god kilde med hensyn til at kigge på de værdier og holdninger, som der var i tiden. Altså når vi taler om levnsslutninger, og det er det, som den sidste video jo handler om.